Hej alle sammen, velkommen til vloggen. Som noget nyt her på kanalen, så begynder jeg at lave fast video hver mandag. Jeg havde ellers meldt ud først, og det var om lørdag, men jeg har altså ændret det til mandag, fordi så kan jeg nå at filme noget content i weekenden. Det er tit, jeg laver nogle fede ting der. Så jeg vil hellere lægge den op mandag, så jeg kan nå at redigere de ting, som nu sker i weekenden. Udover det, så har jeg også fået en Patreon, der kan I gå ind og støtte mit indhold her på YouTube, så jeg kan blive ved med at lave YouTube til jer. Der kommer til at være nogle ekstra vlogs, og der kommer også til at være en masse kameraindhold på siden, hvor I kan gå ind og få gode tips til, hvis I gerne vil blive bedre til at fotografere. Som noget nyt, så har jeg lige lagt en LUT op, som er sådan et farvefilter, man kan lægge oven på sine billeder, så de kommer til at se federe ud. Og der er altså en tutorial til det, plus man kan hente den her LUT gratis, når man er medlem inde på Patreon. I dag der tænker jeg mig, at det bliver sådan lidt en hverdagsvlog. Jeg skal bare hygge lidt herhjemme, jeg skal se noget håndbold, lave noget god mad og bare chill. Så jeg håber, I vil se med. Til jer, der ikke følger mig på Instagram, så håber jeg også, at I vil hoppe derind. Jeg har lige lavet et opslag med et billede fra Orø. Det er også det her billede, som jeg redigerer på min Patreon. Der kan I se, hvordan jeg er kommet frem til den her farvesætning på det her. Udover det er der også en masse andet fotocontent derinde, så jeg håber også, at vi kommer derind. Som I nok kan se, er jeg kommet i nogle nye omgivelser her. Jeg har flyttet sammen med min kæreste. Jeg har lavet en roomtour, et par tidligere vlogs. Jeg lægger lige et link herop, så kan I se den video. Der er en roomtour fra hele stedet her, og fortæller også lidt mere om, hvad der er sket og sådan noget. Og Sofus, han er selvfølgelig også kommet med her. Er du glad for din nye seng, Sofus? Jeg begynder at spille en hel del guitar igen, sidder tit og hygger mig med guitaren. Der har ellers været en periode, hvor jeg ikke sådan rigtig har haft lyst til at spille, og der har været alt mulige andre ting. Men nu kan jeg mærke, at lysten er kommet tilbage igen. Jeg har lyttet rigtig meget til Tim Christensen og Kashmir og Dismiss Lizzy gennem årene. Det her, det var et nummer med Tim Christensen fra hans Honeyburst, tror jeg, den plade. Ja, Honeyburst vist. Så ja, det skulle meget hyggeligt lige at komme i gang med det igen. Jeg har haft nogle guitarer, som jeg egentlig har solgt, men Julies forældre, de havde en god akustisk guitar liggende, som jeg har fået lov at låne. Så det er meget hyggeligt lige at komme lidt i gang med lidt guitarspil igen. Det er meget godt ud. Har du smagt den før? Nej, aldrig. Og så skulle der også være chokoladestykker i. Chokoladestykker? Okay. Hvor lækkert. Nå, skal vi lige prøve at smage den is her? Vi skal til at se håndboldkamp nu mod Norge. Det bliver jo spændende, og vi kommer i semifinalen nu. Vi ser rigtig meget håndbold i øjeblikket. Jeg elsker at se håndbold. Det er simpelthen noget af det bedste, når der er EM. Virkelig godt. Hvad var det nu, det var med? Solbær og chokoladestykker. Ej, den er virkelig god. Meget sådan frisk i det. Man kan godt smage, at det er sådan noget low fat, at der ikke er så meget... Ja, det er ikke sådan fløde i. Så sådan. Nej, ja. Men taget det i betragtning, synes jeg faktisk stadig, det er godt. Ej, den kan jeg godt anbefale. Den var faktisk rigtig god. Nej, du får fin landsholdstrøje på. Ja. Det er godt nok fodbold, men... Ja, de rigtige farver, ikke? Ja. Jeg skal også lige smage den is. Ja. Er den god? Ej, den er faktisk virkelig god. Det synes jeg ikke rigtig, man kan smage. Nej. Det skulle være sådan en uden kalorier, skulle jeg sige, uden særlig mange kalorier. Sofus, han skal også have fredagsskuff. Skal du også have fredagsskuff? Der står, det kan tage 120 kilo. 120 kilo. Næste straffekastkør. Der brændt 2 gange. Kom så, Mikkel. Nej. Ej, det er jo simpelthen for vildt. Efter 20 minutter stillingen 5-13 til Danmark. De spiller jo vanvittigt i øjeblikket. Sådan, så er vi klar til semifinalen. Woohoo!
De spiller sgu godt, hva'? Ja. Det er altså... Det ser lovende ud. Det er bare de der franskmænd, vi lige skal slå i en finale, tror jeg. Ja, præcis. Så er den der. Men det kan godt blive ret udfordrende. Det tror jeg også. Ja. Det bliver svært. Det bliver alt for spændende. Det bliver altid alt for spændende. Det er bare neglebideri i 60 minutter. Her i vloggen så vil jeg lige lave en lille Q&A. Jeg har lavet et opslag på min Instagram, hvor jeg kunne komme med nogle spørgsmål. Et af spørgsmålene, jeg har fået, det fra Kasper. Han spørger, snak om det at være selvstændig, og hvad du laver for at tjene penge. Ja, til jer, der har fulgt min kanal et stykke tid, så ved I, jeg har mit eget firma, der hedder Skovfilm.dk. Der laver jeg freelancearbejde, fotoarbejde for forskellige firmaer. Blandt andet Sony, Kamerahuset. Så laver jeg bryllupper. Butter og jeg, vi laver også en del samarbejder. Vi har en del bryllupper om sommeren. Så det laver jeg også en hel del af. I næste uge, der skal jeg blandt andet lave nogle reels, hvor jeg skal lave noget fotocontent på et kamera og vise funktioner i det, som kan bruges i reklamesammenhæng. Jeg er fuldtid som selvstændig, jeg har været det et godt stykke tid efterhånden. Virkelig glad for det. Det kan godt være lidt svingende en gang med i perioder, så er der ikke så meget at lave. Det har der været i et stykke tid nu. Nu ser det faktisk ud som om, der begynder at komme lidt jobs igen, så det er dejligt. Og det er bare en frihed, som jeg ikke kan være foruden. Jeg kan ikke forestille mig at have en chef længere. Jeg elsker den frihed, der er forbundet med at være selvstændig. Det er virkelig fedt. Så tjener jeg selvfølgelig også lidt på det YouTube-content, jeg laver til jer. Jeg tjener på AdSense, når jeg laver videoer her på YouTube. Udover det, så laver jeg selvfølgelig også en del samarbejder på min YouTube-kanal. Dem er også rigtig afhængig af de samarbejder, fordi der kommer også nogle penge ind der, sådan så det hele kan løbe rundt. Men jeg vil nok sige, i forhold til fotoarbejde og i forhold til det at være influencer, så ligger det nok sådan cirka 50-50, hvor meget der er indtjening for de to. Så har jeg fået en fra 90'er massen, der spørger, hvad er drømmerejsemålet? Der har jeg rigtig mange. Jeg kunne ridse virkelig mange op. Australien, New Zealand, Canada, Sydamerika, mange dele i Europa også, og helt sikkert også Norden, der vil jeg også rigtig gerne se mange flere steder, så det er nok en del af de rejsemål. Sådan helt specifikt, så er det nok at lave endnu mere vanlife content. I næste uge, der skal mig og min kæreste, vi skal ud og se på en brugt van. Forhåbentlig så opfylder den de krav, vi har til en camper. Og så er planen simpelthen at bare få lavet en masse content til YouTube her. Udover det, så går jeg faktisk også lege lidt med tanken om at starte en engelsk YouTube-kanal ud over min danske. Jeg vil selvfølgelig fortsætte med min danske kanal, men jeg kunne også godt tænke mig at nå ud til et lidt bredere publikum. Så måske er 24 året, hvor jeg får startet en engelsk YouTube-kanal i forbindelse med, at jeg køber en camper. Så kunne jeg godt tænke mig sådan en camper-kanal. En vanlife-kanal, hvor der er content kun for det. Nogle af de første steder, min kæreste og jeg, vi har snakket om, vi gerne vil, det er at køre til Nordkap i Nordsverige. Den lange tur, der er op igennem Sverige og Norge, det er en af de største, måske en af de største mål her i 24 for mig at udleve sådan rent rejsemæssigt. Så er der en fra Simon, der spørger, hvornår ser vi en video med Futte igen? Glimrende content I to drengerøv laver. Jeg tænker helt sikkert, der kommer noget content med Futte inden længe. Vi ses jo på kontoret en gang imellem, og jeg ses også jævnligt, så der skal der nok komme noget vlog-content. Vi skal i hvert fald til at lave bryllupper i foråret og i sommeren. Der synes jeg altid, det er hyggeligt at lave de her roadtrip-vlogs, hvor vi kører til Jylland, og så laver noget content i forbindelse med, at vi også laver nogle bryllupper. Så det håber jeg også, der kommer her om ikke så længe i hvert fald. Udover det, så har vi faktisk også snakket om en vanlife-tur, Futter og jeg, i 24. Da vi var i USA her for nylig, der sad vi og snakkede med en Uber-chauffør på vej til lufthavnen, da vi var på vej hjem, og han anbefalede Canada. Det er vi blevet ret hooked på, så måske Canada, Futter og jeg, i 24. Jeg ved det ikke, men det er i hvert fald noget, det er i hvert fald en tanke, vi går og leger med begge to. Men jeg håber i hvert fald, at 24 det bliver året, hvor jeg får en campervan og kan begynde at lave noget af det content, som jeg har drømt om i så mange år. Nu er det endelig lykkes med at have fået et nyt sted at bo, hvor jeg kunne komme ned i udgifter i forhold til det at have råd til en campervan. Jeg må indrømme, det var dyrt at bo i Charlottenlund. Det var en virkelig dyr lejlighed, så nu har jeg lejet den ud, og så har jeg lige pludselig den frihed til at kunne få en campervan og begynde at kunne lave noget af det content, som jeg går og drømmer om. Det var lidt spørgsmål. Jeg håber virkelig, I har nydt vloggen i dag. Husk også, at jeg har lavet den her Patreon. Jeg håber virkelig, I vil støtte min Patreon-kanal. Det er afgørende for, at jeg kan blive ved med at lave content til jer. Jeg har lige lagt en ny fed tutorial op, som jeg også nævnte i starten af videoen. Der kan I se nogle gode tips til, hvordan man kan redigere billeder på en rigtig fed måde. Og så har jeg lavet en lot, som man også kan downloade gratis inde på Patreon. Så det håber jeg, at vi går ind og tjekke ud. Der kommer løbende content hver uge inde på Patreon, så der er masser af spændende at hive fat i derinde. Tusind tak, fordi I så med i dag. Husk at like og subscribe. Vi ses om ikke så længe. Ha' det rigtig godt. Hej!